Ved I hvad? Vi kender en rigtig troldmand. Det er der ikke mange, der gør. Hvis du bladrer i bogen, så ser du det straks. At han er en troldmand af den fineste slags. Vi kender en troldmand, som kan trylleri. Vi så det selv, det var ren magi. Men kan han virkelig gøre det? Jeg bladrer lidt i bogen, så får du se. Vi så vand blive forvandlet til saft. Blot ved at bruge sin troldmandskraft. Alt han vil have, kan han trylle frem. Må både være morsomt at være som ham. Begår han en fejl, kan han trylle igen. Eller fremtrylle hjælp fra en magikerven. Mægtig som et helt kongeslot. Vi kender en troldmand, som kan trylleri. Vi så det selv, det var ren magi. Han svinger med staven og simsalabang. Så opfyldelsen skal være eneste gang. Vi kender en troldmand, som kan trylleri. Vi så det selv, det var ren magi. Han svinger med staven. Hver eneste